Fordi der var en gang, hvor man skulle hedde enten Thomas Helmig eller Mads Mikkelsen for at have fans i 10.000 vis. Men sådan er det altså ikke længere, fordi de her to ungersvinde for eksempel, de hedder Morten og Mikkel og henholdsvis 15 og 11 år, og så er de altså nogle af internettets superstjerner. Godmorgen og velkommen, drenge. Godmorgen. Mikkel, hvor mange fans har du på din Facebook-side? Jeg har 97.439. Senest opdateret. Ja. Hvad med dig, Morten? Og jeg har 104.382. Det er altså meget blæret. Til sammenligning har Burhan G. 92.000 med Grete Vestager. Hun har 37.000. I slår dem altså med flere længder. Morten, nu nævnte jeg jo altså Thomas Helmig lige før. Hans fans, de får jo fantastiske sange og koncerter af ham. Hvad giver du ligesom dine fans på Facebook? Jamen altså, det jeg giver, det er jo underholdning på en anden måde. Det er jo med video, og det er jo med sang, han underholder med. Men også der er det mere sådan en video. Men så lad os lige se, hvad du rent faktisk underholder med. Lad os se Morten Mønster fra Facebook-siden i aktion. Kom her. Rita, hvad vil du være, når du bliver stor? Jeg vil være politibetjent, så jeg kan følge min fars fodspor. Er din far politimand? Hvad? Nej, han er en tyv. Det er egentlig mærkeligt, at I ikke har bemærket det. Prøv at høre, Morten, det er der altså rigtig mange, der er vilde med, så meget, at du har flere end 100.000 fans på Facebook. Ja. Det her, det er en fiktiv person, selvom at du hedder Morten Mønster. I filmen, så gør du det også i virkeligheden, men han er altså fiktiv. Hvordan kom du på at lave de her videoer? Det er jo lidt svært at tænke på, fordi man skal jo finde på noget nyt, når man skal gå hen og blive så berømt. Så skal man jo finde på noget nyt. Og det kom egentlig lidt af vejen, at jeg fandt på alle de her personer, de her opdigtede personer og den her opdigtede familie. Men jeg ved egentlig ikke helt, hvordan jeg kom på ideen med det. Og så begyndte folk bare at blive vilde med det, og så tænkte du, okay, der er et eller andet her, så jeg må nok lave nogle flere videoer. Ja, jamen, jeg tror nok, at jeg lavede en video med det, ikke? Og så var folk vilde med det, og så lavede jeg bare videre med det, og så gik det jo bare opad med de der følger der. Og nu har du så flere end 100.000 fans. Du har så små 100.000, Mikkel. Du er så i modsætning til Morten 100% dig selv i dine videoer. Lad os lige prøve at se et lille eksempel. Kommer her. Altså Mikkel, det er jo sådan med stor kunst, at dem, der beskuer det ofte, siger, det kunne jeg også sagtens have lavet. Når jeg ser det der, så tænker jeg, det kunne jeg også sagtens have lavet. Men det gør jeg jo ikke, det gør du. Hvad skal der ligesom til, for det her klip er blevet set flere end 1 million gange? Ja. Hvad skal der til for at blive så succesfuld, som du er blevet? Det kommer an på, om man laver noget sjovt, og om det er helt nyt opfundet. Mm. Fordi at hvis det er gammelt, og så bliver det ikke sådan så mere succes. Så det skal være noget unikt, og det skal være sjovt? Ja. Hvordan kom du egentlig på, at du skulle lave den her blog, som du altså nu har på Facebook, og blandt andet laver videoer som det her? Jeg var i lockouten, og jeg tænkte bare, at det ville være spændende, hvis det var, at folk de ville følge med i mit liv, og så kom jeg på bloggen. Og nu laver du altså sådan nogle gøjlervideoer som det her, Morten. Du laver jo de her sådan lidt mere... Tredjepersons videoer. Altså, du har som sagt flere end 100.000 fans. Du er ret berømt. Superstjerne i Danmark på nettet. Hvad betyder det egentlig for dit liv? Det betyder meget. Det gør jo, at jeg kan komme op. Det gør jo, at det kan åbne op for nogle muligheder, både inden for film og sådan noget. Og jeg vil rigtig gerne noget inden for film. Mm. Så det er jeg vildt glad for. Og så har du har faktisk også fået dit eget tøjmærke. Du sælger kasketter og andre ting, hvor der står Ohoy på, som er noget af det, som du siger i dine videoer. Ja. Bliver du genkendt på gaden? Ja, jeg bliver genkendt på gaden. Men det er nok også mest på grund af den her cap, fordi den har jeg på i alle mine videoer, så hvis jeg ikke havde den her cap på, så vil folk ikke genkende mig. Men når jeg har den på, det er lidt ligesom Hannah Montana, når hun har peruk på, så er hun ligesom superstar. Og når jeg har den her kasket på, så er jeg den fiktive Morten. Hvor meget tid bruger du på det her? Jeg bruger rigtig lang tid på det. Nu sidder din mor jo og kigger med ude i køkkenet, så man kan sige, hun skal ikke helt vide, hvor meget tid du bruger, men dog alligevel, sådan bare kan vi komme det lidt, altså, lidt tæt? Jeg bruger sådan hver dag, det halve af dagen på hver dag. Godt. Og så er der så også nogle lektier, der skal laves og sådan noget. Det må du lige tage med din mor. Mikkel, Morten bliver jo altså genkendt på gaden. Du har været over de 100.000 følgere, og nu har du lige lidt under 100.000. Men der er også nogle, måske knap så fede sider ved, trods alt at blive så berømt, som I er blevet på nettet. Hvad er det? Altså for eksempel, at der er folk, der kommer og lige pludselig banker på mit vindue og sådan. Det er lidt irriterende på grund af, at det ødelægger mit privatliv.
Og hvad med, altså, hvad skriver folk til dig, når de skriver? Altså, de skriver sådan noget som, du falder igennem gulvet, din fede unge. Sådan noget. Men jeg lader det ikke røre mig på grund af, at jeg kender dem jo engang, så hvorfor dog? Og der skal du bare huske på, for det første er du ikke fed, og for det andet så er det, jo du er fed, men det er på den gode måde. Og for det andet så er det jo altså dem, der i virkeligheden bare er sindssygt misundelige og gerne vil du som, det, som, som du vil. Morten, nu siger du så det her med, at du drømmer om at lave noget film og måske noget tv, og du har dit eget tøjmærke osv. Du er 15 år, du har flere end 100.000 fans. Er der damer i at have sådan en blog? Ja, der er damer i det. Det må man sige. Det er meget sjovt. En gang der bliver jeg inviteret til et bal, bare for at skulle gøre de andre jaloux, fordi at jeg har de følgere, som jeg har. Ej, hvor er det vildt. Hvad med dig, Mikkel? Er der damer i det? Ja, meget. Sådan skal det være. Mikkel, hvis nu vi skal have nogle gode råd til folk, der sidder derude og tænker, prøv at vi vil være ligesom jer. Vi vil også være internetstjerner. Hvad skal man så gøre? Man skal være sjov. Og finde på noget nyt. Ja. Sjov og finde på noget nyt. Er det simpelthen det? Ja. Ja, man må også gerne vise, at man gerne vil det, man gør. Ja, og man skal i hvert fald ikke bare gøre det for likesene, man skal bare gøre det, fordi man har det sjovt. Prøv at høre, og det har I uden tvivl, og det er der så også mange andre, der har det, når de følger jer. Så tillykke med succesen, drenge, og tak fordi I kom, og god fornøjelse med bloggen og med damerne og tøjmærkerne og filmbranchen og det hele. God jul. Tak. I lige måde.